Afstanden til de nærmeste stjerner. I løbet af et år bevæger jorden sig en gang rundt om solen. Denne bevægelse kan vi benytte os af, når vi vil bestemme afstanden til de nærmeste stjerner. Bevægelsen bevirker nemlig en lille forskydning af synsretningen. Hvis vi måler retningen til en nærliggende stjerne på to forskellige årstider, f.eks. forår og efterår, vil det dermed se ud, som om at stjernen har flyttet sig en smule i forhold til baggrundsstjernerne, der er meget længere væk. Det er samme effekt, vi ser, når vi sætter en finger op foran ansigtet og kigger på den skiftevis med det ene og med det andet lukkede øje. Vi ser, at fingeren flytter sig i forhold til baggrunden. Betragt figuren nedenfor. Vi ønsker at finde en formel for afstanden d til den nære stjerne ud fra jordens afstand til solen og målingen af vinklen ø, som vi kalder parallelakselen. Den metode vi bruger kalder vi parallelaksemetoden. Middelafstanden fra jorden til solen er 149,6 millioner kilometer væk. Denne afstand kalder astronomerne også for en astronomisk enhed, parentes 1 AE. Trekanten med punkterne E, solen og stjernerne er retvinklet, ligesom trekanten med F, solen og stjernerne er det. Vinklen er i praksis meget lille, meget mindre end på figuren. Da vi har en retvinklet trekant, får vi at sinus ø, der bliver 149,6 gange 10 i 6. kilometer, det bliver divideret med d. Eller vi kan sige, at d lige med 149,6 gange 10 i 6. kilometer, divideret med sinus ø. Og det er så den, vi bruger. Det er den sidste. I teorien er metoden simpel, og det virker meget enkelt blot at skulle måle stjernens position på to tidspunkter af året. Men i virkeligheden er målingerne sværere at udføre, da parallelakserne, som nævnt, er ekstremt små. Astronomerne benytter også enheden parsec, parentes PC, det er den forkortede. En parsec er defineret som den afstand, en stjerne befinder sig i, hvis den årlige parallelakse netop er et buesekund. Vi får, at ø lige med 1 lige med 1 divideret med 3600. Og dermed at 1 parsec lige med 1 AE divideret med sinus parentes 3600 lige med lige med 3,3 lysår. Eksempel 3 bliver forklaret her. Stjernen Sirius har en parallelakse, som er bestemt til 0,001018 grader. Det giver en afstand på d lige med 149,6 gange 10 i 6. kilometer divideret med sinus parentes 0,001018 grader lige med 8,42 gange 10 i 13 kilometer lige med 8,9 lysår. It's done. God weekend. Have fun. Not too much weed.